Hej, vi er Team Corners, og vi vil gerne snakke om naturalismen. Naturalismen var fra 1870 til 1890. Naturalismen, som også betegnes som naturalisk realisme, er helt tilbage fra 1865. Den franske filosof Philolyte Taine udgav hans bog Kunstens filosofi. Han gav udtryk for det synspunkt, at kunst og litteratur måske kan forekomme lige så lignefuld og foreteelser som vinden, der blæser. Kunsten om at udtrykke på objektive love lå, at den tro på den naturvidenskabelige metode, som det meste af 1800-tallet. Taines idéer inspirerede mange forfattere, der begyndte at kalde sig selv for naturalister. For eksempel Émile Zola, som er en fransk forfatter i Paris. Hans opgave var at gengive den sociale og psykologiske virkelighed så nøjagtigt som muligt. Naturalisme adskiller sig helt afgørende fra realismen ved sin opfattelse af tilværelsens indretning er naturgivent. De naturalistiske romaner bliver også kaldt som udviklings- eller samfundsromaner. La Mort, Le Bourgeron, Døden og Brandhuggeren, Jean-François de Met, 1858-1959. På Glyptoteket hænger denne kunstneriske fremstilling af døden, selvom billedet opstod som en illustration til en fabel af Jean Le Fontaine. Har Millet malet billedet i sin egen tid? En surrealistisk vision af døden og en hårdarbejdende fattig gammel mand, træt efter en lang dag et langt liv. Symbolikken er ligesom i mange andre datidige malerier meget eksplicitisk, meget uden størrelse. Analyseret hvor den umiddelbare tolkning bærer, at det lakker mod enden, både dagen og brandhuggerens liv. Han har givet slip på sit livs tunge byrde, og døden kommer ildende til skumring. Manden med len har ikke brug for sin symboliske idé, så er fyraften slut med at knokle, kom her. Tiden flyver, timen glasser og vinger. Manden fik en hurtig død i stedet for en langtrukken dødslejr i natten. Lammens flængende skær. Herman Bang blev født i 1857 i Asserballe på Als. Han var dansk forfatter og havde også en journalistisk karriere. Han forsøgte sig også som skuespiller, men forgæves. Bang var en realistisk forfatter. Han skrev romaner og noveller med naturalisme. Han ville gøre op med romanens romantiske illusion og bryde den med sin egen stil. I sin roman Håbløse slægter lod han helten William Høgh være den sidste mandlige efterkommer efter en helteslægt. Men den store, stolte arv er kun en belastning for ham. Hvad forældrene præsterer? I virkeligheden vil William præsentere på scenen, men han bliver i stedet skuespiller. Bang byggede på oplevelser fra sit eget liv, som f.eks. skildringen heltenes barndom, som med hans psykiske fader og hans binding til moderen. Herman Bang havde en moderbinding, og det fik ham til at falde for ældre kvinder. Han blev senere dømt for pornografi. Dommen gav ham et chok for livet. Vi har valgt at tage en tekst fra 1883, som er skrevet af Herman Bang, og den hedder Frøken. Det var det mindste hus i hele gaden. Tre fag og en grønne gadedør med en trætrins trappe og gelændere, hvor det er så dejligt at rushe ned. Og under vinduerne ligger kælderhalsen ud på fortorvet. En gammel, skrøbelig kælderhals, hvor alle byens gadedrenge tramper op, når de skal i skole, og piber i fingrene, mens de lader sig glide ned. For frøkens kælderhals er den sidste i hele byen. Byfoden har ført krig både med den og med lindetræerne. Ti, de lignede, ikke noget at have som træer stående midt i en ordentlig gade og skygge for gasblusset,
med deres rebalske grene. Men til sidst måtte byfoden forlade lindene stå, og nu sender han kun betjenten hen for at efterse, hvordan lygten og grenene forliges. Så kommer som oftest gardneren den næste dag, og han stiller sin stige op på gaden og skal klippe efter højre ordre, for frøken nænder det sjældent selv. Og hun tænker altid, hun kan narre med betjenten med en kringle og stor snaps solbærrum. Tunge dage er det så for frøken, når gardneren klipper og klipper, og alle de dejlige grene falder ned og ligger side om side på kælderhalsen. Og på hver klip er det som om, de gjorde ondt inde i hende. Og hun beder og beder for hver gren, at den kan han dog godt lade blive siden. Nej, så er det noget andet inde i haven. Der råber hun, og der bliver ikke klippet. Der vokser alting, som det vil. Vinkelret op ad den høje gavl til naboen, og roserne langs baghuset og alle linjerne i det store bog. Der er der kun det ene med en gang om, som er ganske smalt. Så hvis man vil forbi, bliver man hvid på ærmet af kalk fra naboens flæk. Men stort er bødet, og mange slags blomster skal der være. Hvad der nu ikke er let at se for de store hvide linjer, de har som sagt lov til at vokse, som de ville. Og de har groet op til en hel skov fuld af hvide kroner.